4 gode nye bomber til Minecraft er lige udkommer på fredag den 6. på en stream. Vi spiller i dag bot Clash. Det hedder ikke Crash, men Clash. Og det er åbenbart lidt ligesom Pet Simulator, ser det ud som om. Men udover at man kan skyde med sådan nogle her monstre, eller sådan nogle her robotter. Det er helt vildt. Hvis jeg nu siger, at de skal gå derover, ikke, så står det her. Psiu, psiu. Og så dør den bare. Okay, så skyder den tilbage. Den skyder tilbage. Haha, den skyder tilbage. Åh, det er et problem, det er et problem. Nej, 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 jeg skal nok stå her. Jeg tanker det. Bare lad mig tage skuddene. Nej, vent, skuddene, de går igennem mig. Det er et problem. Okay, men det ser ud som om min tanks klarer den. Men vi skal helt klart have opgraderet min tanks, fordi vi skal ikke dø på nogen som helst måde. Åh, det er et problem. Og vi har lige nu to tanks, og det, der står, man kan have fire. Vent, inde i gem, er der hedder free? Åh. Jamen mange tak, og den kan man tage hver 12. time. Men så er der en hel masse passes her. Vi kan for eksempel købe double coins. Det tror jeg bliver et ja tak. Så vi købe double coin. Vi kan også godt købe VIP, så får vi 20% på alle mulige ting og 200 gems hver dag. Og selvfølgelig gratis teleport. Vent, nu kan vi allerede claim mine 200 gems. Vent, det gør vi lige. Claim 200 gems, ja tak. Og så tænker jeg også, double speed er nok også en god idé at have. Sådan der, nu har vi også købt double speed. Yep, double speed. Okay, det er cool det her. Lad os prøve at se her. Vi får ret mange coins. Yep, sådan der. Okay, men så kan man købe nogle æg. Det giver mening. Åh, det er så fedt ud. Hvorfor ser det her så fedt ud, når man åbner et æg? Okay, vi fik en eller anden. Vi fik den der. Okay, men det er faktisk ikke den dårligste, så det er jo meget godt. Er den taget på nu, eller hvordan? Okay, jeg tror, de alle sammen er taget på. Ja, nu har vi 3 pets. Og man kan åbenbart også købe et gamepass, så man kan få 4 pets på. Det har vi selvfølgelig ikke gjort endnu, men det venter vi lige ved lidt med. Hvorfor er det her så fedt? Det ser så cool ud, animationen, den sådan vibrerer, og det ser godt ud, alt det her. Vi skal nå. Åh, er det en boss? Vent, kan jeg dræbe den her? Regen boss. Okay, boss power har det der, mit squad har det der. Den vil anbefale, at jeg har så meget, tror jeg, så jeg tror måske lige, vi venter lidt. Ellers så tror jeg, alle mine venner dør, og det vil jeg ikke have. Mount shop. Unlocks after defeating Regen 1 bossen. Så kan man få et mount på en eller anden måde. Oh, og så kan man collect alle, alle de der robotter. Nej, hvor fedt. Unlock all. Men så får man et eller andet, man får et svært, når vi har unlocket alle sammen. Oh, der er en quest her. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Jeg skal ødelægge 3 crates, og så får jeg 300 kroner. 3 crates, det er alle dem der. Okay, monster eller marker, I skal lige gøre det lidt hurtigere, tak. Jeg kunne godt tænke mig at komme videre i spillet. Okay, jeg er måske en lille smule ondt, men jeg synes bare, det er godt. Jeg synes bare, det her er så fedt, altså. Come on, boink. Sådan der, nu er vi klaret alle 3. Hvad så? Oh, så dukker der et eller andet op der. Kan jeg få den der? Quest. Udlæg 3 barrels af den næste. Vent, det var en barrel, ikke? Der er ikke flere barrels. Hallo? Der er seriøst ikke flere barrels her. Men lad os lige tjekke leaderboardet her. Folk har 400 millioner. Og jeg har 294. Ej, det er surt. Det er jo bare fedt. Og så rank name. Jeg ved ikke engang, hvad det her gør. Det er noget med power. Det er også noget med power. Men vent, nu er vi klaret den her. Lad os lige prøve at tjekke her. Hvad sker der så? Så får vi en hel masse penge. Og nu skal vi dræbe et eller andet turret. Oh ja, den klarede vi allerede. Ja tak, come on. Lad mig lige få den. Yep, og så skal vi klare Green Guy Boss. Det er ham der. Men det kan vi ikke endnu vel? Eller hvad? Kan vi det? Vi kan level dem op også. Hvordan leveler man dem op? Select bots. Altså upgrade material. Oh, så man bruger bots for at få flere bots. Okay. Der skal man unlock region 2 for at få den her. Okay, men så tænker jeg bare, man kan også købe 10. Men det kan vi dog ikke, fordi, vi har ikke det game pass. Men, vi kunne da 800. Okay, vi gør det. Vi gør det simpelthen. Det her, det er et alt for fedt spil til ikke at bruge Robux på det. Jeg vil gerne støtte det her spil. Det er faktisk vildt fedt. Så ved du hvad, vi køber 10 gange summon. Og så tænker jeg bare, vi går herhen. Og så siger vi, jeg kunne godt tænke mig at købe 10 pets. Okay, lad os se, hvor fed animation den så laver, når jeg køber 10 pets. Okay, så laver den alle sammen. Og der kommer sådan nogle lille dutter. Jeg ved ikke helt, hvad det gør. Vi fik en lille epic. Okay, jeg ved ikke, jeg tror måske det var den bedste, eller det var det bedste, man kunne. Okay, man kan få en, der er bedre, men vi fik 10 pets. Lad os prøve at tjekke her. Deploy best, yep, ja tak. 200 har den her, 100, 100, og så er der nogen, der har 80 hernede. Okay, hvad er vores squad power nu? Lad os lige tjekke vores squad power. Vi har 500, den har kun 300. Og nu står der easy, okay. Kom så, din dumme boss. Lad os tjekke, hvad der sker. 7000 liv. Det er jo ingenting i forhold til, jeg ved ikke, hvad det er i forhold til, men det er i hvert fald ingenting. Prøv lige at se det der. Den har laser. Hvad for en var min gode? Jeg tror den her der er den gode af mine. Eller den der er den epic. Prøv lige at se. Vi smadrer den jo fuldstændig. Den eneste der har mistet lidt liv, det er ham der. Og han har ikke mistet halv liv. What? Vi ødelægger den. Der er også tid på 42 sekunder tilbage. Men ved du hvad, det ser ud som om det kan vi sagtens klare. What? Hvorfor er det her spil så fedt? Hvad er det her for noget? Det har jeg ikke opdaget. Det skulle jeg have opdaget før. Det er så cool det her. Okay, you found a mount. Movement speed
plus 50%. Okay, så vi har fået et mount. Abilities og mount shop. Vi kan nu købe et mount. Oh, det er mit mount. Prøv lige at se. Jeg har fået et mount. New. Vi kan få et nyt pacer. Det er så for Robux. Der kan man, og så er der passiv. Og så er der åbenbart også noget. Der er også et angreb. Og så kan man opgradere. Den her, den har også et angreb. Vi kan dog købe nogle federe nogen for Robux her. Men det tænker jeg ikke, vi vil. Vi vil gerne beholde den her. Hvis man så går herind, hvad så? Oh, det er så, jeg har 250 gems. Og så kan jeg opgradere ting for 200 gems. Så kan jeg fx opgradere, så jeg løber lidt hurtigere. Så jeg collecter lidt for længere væk fra. Så jeg får flere coins fra battle og alt muligt. Jeg tror faktisk næsten det bedste jeg gør, det er at få flere gems fra battles. Yep. 200, så får vi 10% flere gems fra battle, så får vi nemlig hurtigere gems. Var det godt, eller var det dårligt? Der er også new. Nå, det er den. Okay, ja, man kan også bare trykke på den der. Og så har vi åbenbart også klaret noget. Oh, der så klarer man ting. Nej, det er fedt. Vi har nu fået alle undtagen den der legendary en der. Den er åbenbart svær at få. Oh, what? Så er det. Jeg brugte mit eget angreb på den. Men hvordan bruger jeg mit eget angreb? Hvor langt cooldown er der på mit eget angreb? Prøv at se den der! Så er det mit angreb! Det er jo for sindssygt! Nej, hvor cool! Jeg kan ikke se et sted, hvornår mit angreb ligesom er klar igen. Det kunne jeg lidt godt tænke mig. Nu bruger den der. Come on! Og så dør den bare på et slag. Åh, det er cool. Vi skal nu bruge 3000 for at komme hen til næste sted. Så, og det er jo egentlig ikke så svært, tror jeg. Åh, vi kan også lige, hvad hedder det, få nogle... Åh, vi fik... Hvad står der? Turn off the force field and break 3 stacks of blue crate. Oh, det er det her. Så det er det næste. Det er, vi skal fjerne det her. Og så skal vi gå ind til næste sted. Det kan vi nu. Unlock. New region. Yep. Jeg er klar til at unlock det nye sted. Special event. The ancient chest. Join now. Okay, vi skal selvfølgelig dræbe den der. Okay, den er død. Så skal vi også have dræbt dem her. Tag det lang tid? Åh, det tager faktisk lang tid. Det er kun mit angreb, der ligesom skader meget på den. Lad os lige prøve igen. Hvornår kan jeg bruge mit angreb? Sådan der. Oh, den er faktisk svær den der. Men lad os join det her. Hvad sker der så? Oh, det er en kiste. Right? Oh, jeg kan dræbe den. Prøv at se, vi er bare så mange mennesker, der bare alle sammen står herovre og flækker den her kiste fuldstændig. Hvor kan man sige liv? Er der et liv? Den går opad der. Ah, vi har 1 minut og 45 tilbage, og så skal vi skade så meget, vi overhovedet kan på den. Kom så, mine robotvenner. Ja, I kan gøre det. Jeg løber cirkler rundt, så jeg kan collecte alle de her, de her coins her, der dropper. Jeg synes, der er begyndt at komme lidt færre folk, men det tror jeg så fordi, at der kun er 4 sekunder tilbage. Så lad os lige tjekke, hvad der sker, når den er væk. Der. Oh. Battle end. Vi har skadet i alt 51.000, og jeg fik 8.000 coins. Det var det. Okay, men så er det egentlig bare at få flere coins ved at gøre det. Og så kan man se special event ranks. Så kan man se, hvor meget man har skadet. Jeg lå på 18. pladsen. Det er også fair nok, at jeg skadede 51.000. Og der var nogen, der skadede 200.000. Og så får man ting efter, hvor meget man skadede. Så jeg får nok 40 gems. Fordi jeg skadede det, jeg gjorde. Men det vil nok sige, at nu kan vi åbne den her. Yep, og så kan vi også åbne 10. Oh. Guaranteed legendary bot, når man har åbnet 1.200 af dem her. Jeg har jo så åbnet, hvor mange af dem her har jeg åbnet? Der må jeg så åbne, der er åbnet 11. Okay, det er ikke super meget vel. Men jeg tænker, vi åbner dem her. 10 stykker af dem her. Please, vi får en legendary. En epic kan jeg også godt gå med til. Come on, nej! Vi fik ikke nogen epic. Vi fik højst. Jeg tror, det var, vi fik højst en... lad os lige prøve, deploy best. Ja, vi fik faktisk kun en blå og så en hel masse grønne. Så faktisk den der, den er ikke engang god nok til at komme med nu. Nu har vi fået nogle bedre. Men mounts. Yep, den har vi stadig. Men vi kan også få gratis 1.600 coins. Det kan man også claim. Jeg tænker, vi også skal købe den her, der hedder Double Rings. Den koster kun 100. Og det gør, at jeg kan tage coins fra længere væk på mappet. Så det er lidt ligesom form for magnet, tror jeg, som nok er ret god. Så den kører vi også. Men jeg har også lige set noget andet ting, der hedder auto heroppe. Hvis jeg trykker på den. Prøv at se. Jeg gør ikke noget lige nu. Jeg står helt stille. Så står der searching hernede. Så når den er færdig. Så begynder den bare at angribe den der. Og så tror jeg, at den bare går rundt og hele tiden og angriber alle dem, der rundt om her. Auto-klikker, eller auto-angreb. Den kan jeg lige. Skal vi prøve at stå lidt AFK og se, hvor meget vi får? Så har jeg stået AFK i omkring 20 minutter, og jeg har fået 89.000 kroner og 667 gems. Det er lidt sindssygt. Og jeg har også fået 3 af dem her. Hvad står der? Der stod stay in game for 30 minutter. Jeg har været inde i spillet 57 minutter. Okay, det er ret fedt. Okay, kan vi købe den her? Det kan vi. Vi kan købe 10 gange mere, men vil vi det? Ved du hvad? Det tror jeg faktisk gerne vi vil. Oh, vi fik en epic. Oh, så tror jeg faktisk også, vi fik
Prøv lige at se her, prøv lige at se her. Er I klar? Vi fik Legendary'en, hvis vi klikker Deploy Best. Vi fik Legendary'en, vi fik en Epic, og nu har vi to af dem her. Altså, det er jo sindssygt. 0,1% chance, og vi fik Legendary'en. Men det vil sige, at hvis vi går hen i Collection, ikke? Vi har fået alle af dem her, så kan vi claim. Lad os lige se, hvor mange penge vi har. Vi har 82.000. Så claimer den her. Increase coins. Oh, vent, så det, hvad hedder det, forøger bare vores coins. Hvis jeg nu trykker her, har vi så forøget coins. Increase coin income per battle. Det har vi ikke engang fået der, så det er bare en, der ligger ud over alt det. Men vi har faktisk 800 gems, så skal vi ikke lige købe? Vi køber lige noget. Hvad skal vi købe her? Måske mere gems. Det kan vi godt gøre en gang. Så tænker jeg også, at vi måske kører noget mere coins. Og så skader vores bots mere. 5% mere, og så har vi ikke flere. Så nu har vi altså købt ret mange fede ting, og vi har købt alt her, ikke? Vi skal ikke engang bruge mere her. Så jeg tror måske bare det næste. Åh, vi kan faktisk lige claim den her. Lad os se, hvad får vi her? Okay, defeat the big guy, men det er det næste, vi skal. Så skal vi dræbe den store boss herinde i den her verden. Okay, nummer to boss. Jeg ser, hvordan det er. Come on. Vi har 2.500, vi skal bruge 1.400. Så den her boss er også totalt easy for os. Jeg ved ikke, om vi faktisk kan opgradere vores, hvad hedder det, vores kanon her. Eller vores egen ligesom mount, vi kan løbe rundt på. Fordi altså, den kan jo også skade. Og måske kan jeg også få den til at løbe lidt hurtigere eller et eller andet. Lad os se, hvor hurtigt den dør. Hvad er det her for nogle vilde pets? Der er sådan en flammekast. Er det legendary? Nej, det er den, der er legendary. Jeg ved, den skyder sådan nogle vilde ting. Altså, det her, det er jo for OP. Der var 29 sekunder tilbage, og den døde fuldstændig. Og lad os prøve at tjekke her. Hvad får vi? Vi får plus 1 i luck. Tror jeg, det var. Jeg ved ikke, hvad det betyder, men vi er i hvert fald nu. Åh, hvad er det her? Der er et eller andet nyt her. Vent. Special event, the ancient chest. Den behøves vi ikke at være inde ved. Den har vi prøvet, og det var egentlig bare for at farm coins. Sådan der. Spillet for i en time. Det har vi nu gjort. Hvis jeg nu gør sådan her. Miner producerer coins og gems konstant. Også når jeg er offline. Så jeg får 0,2 gems i minuttet. Og den gav jeg 102. Okay, men den må man jo kunne opgradere, ikke? Tænker jeg, eller hvad? Der står egentlig bare, at den opgraderes, når man selv kommer ind til nye steder. Så det er det, der gør, at man opgraderer. Vi skal bruge 20.000 for at unlock det der nye. Så lad os lige hurtigt tage den her og se, hvad får vi? Vi får... Okay, nu skal vi destruere noget ned ind i næste verden. Men lad os egentlig bare unlock næste verden. Hvor mange verdener er der? Der er en verden derinde. Det er noget med et skib, at det er en ny dimension. Det kunne næsten godt være en ny dimension, der er der. Men det tager altså også lidt lang tid at dræbe dem her. Ved du hvad, jeg tænker nemlig, at det der kan gøre, at det kan gå lidt hurtigt, ikke? Og vi kan også købe ting her. Men ved du hvad, det gør vi ikke. Det vi køber, ikke? Det er, at vi køber plus en person i et team. Det virker ret godt, men samtidig også mega dyrt. Men lad os egentlig bare gøre det. Så har vi nu plads til 5 mennesker. Sådan der, vi har nu købt den her plus 1, så nu kan vi have 5 mennesker på. Så hvis vi går herop, så siger vi deploy best. Nu har vi fået endnu en af dem der, og item. Der er noget herinde. Okay, temporary move resource collection range limit. Vent, så vi har uendelig lang, range på at samle coins op. Og så er der den her. Få højere chance for at få rare, epic og legendary og mythical bots. Med 100% i 3 minutter. Okay, der er åbenbart også noget, der hedder mythical bots, men som vi ikke helt har set endnu. Så er der den her. Okay, vent, det giver også mening. For hvis vi går her ind i collectioning, så er der Lost Valley, det her vi er nu. Så er der åbenbart også noget, der hedder Space Station, Frozen World og den her Searing Basin. Så der er faktisk 4 verdener, man kan komme ind i. Og vi er lige nu kun i verden nummer 1. Men for 20.000 kan vi åbne 10 af dem her. Det tænker jeg egentlig, vi gør. Okay, vi fik 2 blå, men vi fik dog ikke mere end 2 blå. Så hvis vi deployer best nu, de her 1.000. Ved du hvad? Vi skal altså have mere, for vi skal have de 2 sidste, så vi kan få have collectet alle i den første verden. Nej, nu har jeg brugt 3 gange 20.000. Jeg har brugt 60.000 herinde. Og hvis vi kigger her, så har vi stadig kun fået de her blå. Vi har ikke fået noget bedre end blå, men den her, den er allerede dårligere, den her legendary, vi lige har fået. Det er selvfølgelig uheldigt. Men så ja, vi kan faktisk... Level 21. Vent, er den level 21, den der? Hvis jeg nu klikker level op, kan jeg så level den højere op, for jeg har jo så mange af dem her. Det er godt. Der er mega lidt der. De er alle sammen level 21, ser det ud som om. Alt er bare level 21. Prøv lige at se. Nej, den er level 11. Level 1. Okay, så de kommer også i højere levels. Men jeg kan opgradere den. Pacer. Jeg kan opgradere ham her. Men vi kan også købe en ny mand. Men der skal man... Hvis jeg allerede kommer herhen, så får jeg en ny af de her ting. Så det kan være, at det er måske dumt at opgradere ham her nu. Prøv lige at se. Alle mine... Okay, slap lige af, men så tager vi den her, prøv at se. De står alle sammen bare der. Sim. What for vildt, nej, du skal ikke komme og tage ting. Allerede nu
så har vi næste quest er at dræbe den her boss i det her område. Jeg har bare lige stået og farmet en lille smule. Det går ret hurtigt at klare alle andre quests. Men har vi nok? Den er moderate svær, fordi vi har lige præcis nok til at dræbe den. Så den her, den er ikke bare easy, den er moderate. Og ved du hvad? Det kan jeg godt leve med. Jeg tror stadig godt, at vi kunne dræbe ham her. Også selvom at han er en lille smule sværere end normalt. Men han er da overhovedet ikke svær ham der. Okay, måske skal vi gå lidt væk fra det der. Men hvad nu, hvis jeg selv står derinde? Men det er kun mine monster, der tager skade. Og mine robotter, der tager skade. Jeg tager overhovedet ikke skade på nogen måde. Åh, nej. Okay, det der skader dem alle sammen. Prøv at se, alle sammen har mistet lidt liv. Og så ham der, han har mistet ret meget liv. Men det er faktisk ret sejt, fordi før så den boss, vi dræbte, den var der. Den første boss, vi dræbte, var derinde. Og nu bossen, vi dræbte, den er herinde. I den her verden. Og den ligner den anden verden på en prik. Så det er sådan... Det ved jeg ikke. Ligesom et spejl, bare, hvad hedder det, bare uden alle de her mærkelige ting. Kan I se, det ligner den på en prik. Men 100.000 fucker derinde. Okay, det er lidt for dyrt. Hvis vi nu dræber den her elite, for eksempel. Hvor mange penge får vi så? Vi har 55.000. Men er det bare mig? Er mine robotter ikke under jorden, eller hvad? Er de gravet derned? Det er ikke sundt, robotter kommer op derfra. Det er ikke godt for motoren, tror jeg. Men jeg har fundet ud af noget. Hvis man trykker på dem her, ikke? Præcis, så kan man se, at den har AP, som jeg tror er Ability Power. Og så har den HP, som er Health Power. Og det vil sige, at hvor meget den skader er herover og hvor meget liv den har er herover. Så hvis man nu klikker rundt her, den her den skader for eksempel virkelig meget, men har næsten ingen liv. Den her, den skader næsten ikke noget, men har rigtig meget liv. Der tænker jeg faktisk, jeg vil have, hvis jeg klikker recall, så kommer den væk, ikke? Ja, så tænker jeg faktisk kun, jeg vil have dem, der har meget skade på. Den her, den er så halvt af værd. Så alle dem, der har meget skade. For eksempel, okay, den her, den er medium skade, ikke? Den her, den er også. Okay, men så tager vi den her på. Jeg gider ikke de der tanks på. De er selvfølgelig, de er sikkert meget gode, ikke? Unlock, vi har faktisk fået 100.000. Men jeg vil ikke have dem, der har meget liv på, fordi jeg tror ikke, mine monster dør. Måske når man er mod de her bosser, så kan det godt være, de dør. Men når vi bare farmer herud, så skal de bare have så meget skade som muligt. Men nu kan vi faktisk komme videre, tror jeg. Det er en raket. Den flyver op til næste verden, tror jeg. Eller, er vi nødt til? Jeg tror, den hedder Space Station. Yep, Space Station er vi nu nødt til. Det er for vildt, det her. Nu. Hvad så? Backpack. Hvad kan jeg her? Get a random battle companion hver tredje power level. Man kan level dem op. Det tror jeg ikke, jeg vil, for jeg kommer ikke til at beholde dem her særlig længe, tror jeg. Abilities. Okay. Det er det samme. Og så er der en ny explorer her. Eller vi kan også bare have den helt normale. Den går hele tiden op og op og op. Men vores egen, den her, den bliver der, ser det ud som om. Skal vi egentlig så ikke opgradere den for 120, så skader vi godt nok meget mere. Det gør vi. 130, så gør vi det igen. Sådan der, nu skader vi 7.000. Det må da være meget godt. Og jeg tænker, at det her Lost Valley, det var det her, hvor at vi ikke har fået de her sidste, og vi ikke har fået den her. Dem tænker jeg, at vi kan gå tilbage senere hen, og så collect alle dem. Men lige nu, der skal vi fokusere på næste verden, som er Space Station. Og der er også en quest her, som hedder Destroyer 2 Elite AI. Det er dem der. Uha. Ja, det bliver godt nok, det bliver dyrt, men vi kan også prøve, vi har hvor meget, vi har 29.000. Vi skal bruge 67.000. Okay, ved du, jeg tænker, vi sparer op til 67.000, så kan vi købe 10. Nu har vi 79.000. Så går vi herover, og så kører vi 10. Der er 0,1 på dem alle sammen. Ved du hvad, så tænker jeg, at vi gør det, at vi siger, hvor var det henne? Det var ikke der. Det var herinde, og så siger vi item, og så er der den her, der hedder 100% lock. Den vil vi nu tage på, ikke? Og så gør vi sådan her. Og så går vi amok, og nu burde vi få noget bedre, for nu har vi nemlig taget lock på. Vi starter med de blå. Vi starter med alle de blå. Prøv så mange blå, vi har fået. Okay, så får vi også lidt af de dårlige. Det er også fint nok, men den grønne er også okay. En epic. Vi fik en epic. Okay, så vi fik alle undtagen den legendary, og det var faktisk meget godt, ikke? Så hvis vi lige gør sådan og siger den her, og så siger deploy best. 4.500. Ja tak, de er på nu. Og så hvis jeg går ind her, og så siger level up. Ved du hvad, skal vi så egentlig ikke bare prøve at tage alle? Det er level 31 her, ikke? Så tager dem her, prøv at se. Og prøv at se, hvor lidt den får, men vi kan da godt lige prøve at se, hvor meget den får, hvis jeg bare bliver ved. Nej, det er en tank. Prøv at se, den har 3.000 i liv og kun 1.000 i skade, men sådan er det. Okay, man kan kun have 50 bots på én gang, så nu completer vi lige den her, ikke? Den kom næsten i level, men så hvis vi bliver ved med det her, prøv at se. Den kom i level, så fik den plus ret meget, faktisk. Og så tager vi den her. Jeg er faktisk lidt bange for at tage nogle forkerte, men jeg tror, hvis vi tager alle sammen, så er det fint nok, ikke? Fordi alle dem, vi allerede har på, de tror jeg ikke bliver taget. Så leveler vi den op. Sådan der. 0% chance for at increase stjernen. What? Men consuming bots ved samme model kan hvad hedder det, forøge stjernen her til en højere sjældenhed.
I kan få en højere sjældenhed. Men vi har fået endnu en ting. Increased bot damage med 100%. Vi skader 100% mere. Der er også en, der hedder bot repairing. Altså, jeg tror måske, den får mere liv, når vi har den på. Du skader min bot 100% mere. I hvor lang tid? Står det nogen steder? Det står deroppe 4 minutter, tror jeg. Åh, men så den her. Prøv lige se her. Hvis jeg så går herind. Nu får jeg 0,22. Okay, så den er gået meget lidt op, tror jeg. Jeg tror, den er gået op, men det er ikke meget. Så nu får vi lidt mere. Kan man se, hvor meget vi har i alt? Åh, der stod 1% før. Jeg tror, når man trykker på den her, så collecter jeg alt, der har været i midten. Så nu har vi lige dræbt 2 elite, og så kan vi faktisk få defeat the first region boss. Okay, det tror jeg dog ikke, vi kan. Lad os prøve at se her. Vent! Boss power 14.000, squad power 26. Vent, hvordan kan vi allerede gøre det? Okay, jeg er jo lige kommet herind. Måske har det noget at gøre med, at vi har dobbelt damage, og så gør den vores squad power dobbelt så godt. Det ved jeg ikke, om det har noget med det at gøre, vel? Men jeg synes, de der elites, der var derude, de var vildt svære at dræbe. Men vi kan åbenbart dræbe bossen. Men det der med livet, det tror jeg næsten er ligegyldigt, fordi prøv at se, hvor lidt liv de mister. Vi behøver næsten ikke at fokusere på livet, ikke engang ved bosserne. Altså, fordi vi skal bare fokusere på damage, fordi så går det hurtigere. Plus et hjerte. Hvad var det? Nå, så får vi nok mere hjerte i sådan 5 minutter eller sådan noget. Så skal vi bruge 280.000. Det har vi faktisk allerede. Og så kan vi komme ind til næste sted derinde. Og så kan vi tage alt det. 100 gems. 100 gems for det der. Det er også ret godt. Og så kan vi faktisk købe herinde. Hvor meget koster det? 172.000. Jamen, det vil vi også gerne. Okay, mens det der står der, hvor langt det kan gå. For jeg vil nemlig gerne over her og collect de her. Eller og hatch nogle flere robotter. Så hvis jeg nu gør sådan her. Og så hatcher jeg den her. Så skal vi se. Vi har desværre ikke med lock. Og vi kunne godt have taget lock på, men det fik jeg ikke lige gjort. Men vi fik faktisk en, hvad hedder det der, rare, tror jeg det er. Som nok, det er okay, ikke? Og hvis jeg nu gør sådan der. Så, og vi skifter alle sammen ud hver eneste gang. Men jeg tror simpelthen, at det bliver alt for den video. Jeg håber virkelig, I nåede den. Hvis I gjorde mig meget gerne smidt like og subscribe. Og så er der gerne at sige, inden vi ses i næste video. Hej.